som jeg prøver at komme med. Dybden, er det arten? Så er vi klar her. Det går ikke ret langt op. Men... 9 meter og 83. Det er selve kævlelængden her. Og hvad er diameteren? 83 cm. Til søjlen til tavlen der. Den skal være 8 meter, ikke? Ja, så er det i hvert fald. Ja, det er det.